Mikkel Gobani, landstræner for det danske destinationshold og for de danske kører. Der skal køres destinations i weekenden. Kan du ikke lige opsummere, hvem er landsholdet bestående af, og hvor er det, der skal køres? Jamen, det danske landshold, det er i år på MX1-cykel, Kasper Lynggaard, MX2-cykel, Stefan Kjær Olsen, og så i åbenklassen, der har vi tilmeldt Nikolaj Larsen. Og hvor er det, I skal køre ind? I år, der skal vi køre ned i Teutenthal, Tyskland, og det er jo Tyskland, som vandt hold VM Destination sidste år, så jeg tror, det bliver en kæmpe fest og rigtig mange tilskuere og et rigtig, rigtig fedt løb. Og hvis vi kigger på en Teutenthal-bane, det er vel lidt sådan, den minder vel lidt om Hedeland næsten? Jamen, jeg har faktisk selv kørt dernede i 1990 første gang, så det er jo nogle år siden, jeg har kørt dernede. Der var den meget hård, og jeg kunne se, at de har lavet nogle optagelser hernede med det tyske hold, hvor de er blevet ude at træne lidt dernede. Og jeg, der har de lagt noget sand på i nogle sektioner, så jeg er meget spændt på at komme ned og se den. Men ja, det er en hedeland-agtig bane, men de haver og vander, ved vi, når det er VM. Så det er noget med en masse spor og ja, vild bane, uden tvivl. Hvem har du største forventninger til af danskerne? Jamen, jeg har som ikke nogen største forventninger til nogen, udover at jeg håber, de arbejder rigtig godt sammen. Gutterne kender hinanden rigtig godt. Jeg synes, vi har set den sidste DM-afdeling med Nikolaj og Kasper Lynggaard, som virkelig har kørt, og Stefan ved, hvad han kan i VM-sammenhæng, så han er en fighter til det sidste. Så jeg satte så meget hårdt på, at vi kvaler til en A-finale. Det er mit mål, og så må vi se, hvad der sker om søndagen. Der kan ske alt. Altså, i år er der tilmeldt, jeg tror, det er 47 eller 48 nationer, så det bliver ikke bare sådan lige at kvale. Så vil jeg sige held og lykke med det. Tusind tak.